Nå Lasse, hvordan var det så at gå på Hillerød Lille Skole? Jeg synes, det var rigtig fedt. Der har været rigtig mange ting, som jeg måske især bagefter har fundet ud af, har været utrolig vigtigt for mig. Et rigtig konkret eksempel, jeg kan huske, vi havde en lærer, der hed Nori, og jeg havde det svært ved hans timer. Det var nogle meget kreative timer, nogle timer, der virkelig udfordrede mig, fordi det var jeg ikke, det der med at tænke ud af boksen og tegne, det var det ikke. Og så kan jeg huske, der var nogen, der sagde til mig engang, ja, det kan godt være, at I synes, det er hammer svært nu, men når I tænker tilbage på det, så kommer I til at huske det som noget helt unikt. Og jeg kan huske, da jeg kom i gymnasiet, hvor jeg tænkte, at det var da helt fantastisk, den mand. At de ting, han kunne udfordre en på, og de ting, man lavede, nogle af de projekter, nogle af dem var jo kugleskøre, men alle sammen lærte man en hel masse af. Og, det er sådan en af de konkrete ting, hvor jeg bare kan huske, hold da op. Dengang der var en, der sagde til mig, ja, vent bare et par år, så kan du se tilbage på Noris timer som noget helt specielt. Og jeg tænkte, nej, det passer simpelthen ikke. De har ikke ret. Men det må jeg jo nok ærligt erkende, at det har jeg i mange år tænkt, hold da op, de havde frygtelig meget ret. Men Lasse, nu var du netop sådan en, som du siger, der med sådan det der lidt meget kreativt sådan, ikke? Ja, du ville hellere det der sådan med nogle gode regnstykker og noget danske stile og noget, ikke også? Jo. Ja, og tænke ud af boksen. Ja. Det var du sådan, det strittede du lidt på. Men fik du så det andet? Altså, fik du så det, du skulle have her? Altså både og. Sådan. Jeg fik en hel masse værktøj, en hel masse ting, jeg har nydt rigtig godt af. Jeg har haft svært ved og især at stave. Og det var måske noget, jeg godt kunne have ønsket mig mere, men hvis jeg ser på det alt i alt, så har jeg været mere end tilfreds med det, jeg har fået. Jeg kan godt mærke, at jeg har fået en hel masse i forhold til projektarbejde og fremlæggelser og tænke på større ting. Jeg endte med at gå på HTX bagefter, og jeg afsluttede HTX med det næsthøjeste gennemsnit det år, eller sådan noget. Så jeg må sige, at i den sidste ende er jeg jo kommet meget godt igennem, og det tror jeg rigtig meget takket være den her meget projektorienterede undervisning med fremlæggelser, med arbejde med lysten til at lære, interessen for at lære, som jeg, når jeg ser tilbage, synes jeg er sindssygt vigtigt, fordi der har altid været lyst til at lære. Og man har, jeg tror det er rigtigt den her, sådan måske lidt tankegang med, at det er svært at lære, hvis man ikke har lyst til det, eller overskud til det. Hvad så med det stavning nu? Jeg synes stadig, det er svært, men nu er der jo kommet stavekontrol. Ja, men det er jo ikke noget, der hæmmer mig i min hverdag, eller sådan. Jeg kan fint læse på universitetet, og hvad skal man sige, og værre er det jo heller ikke. Jeg tror, jeg fik 7 dengang. Der var en retstavningsprøve i 9. klasse, eller sådan noget, så det større problem er det der ikke. Men Hvis vi nu havde knoklet løs med dig med det der stavning, som du havde svært ved, kunne det så have dræbt noget af den der indre motivation, tror du? Eller den der lyst til at lære? Ja, fordi både og, det var måske en hel masse, jeg tror det er dit eget udtryk, røv til sædeundervisning, der nogle gange skulle til, men omvendt, så er det jo også vigtigt at arbejde med nogle af de ting, man er god til, og så man holder motivationen. Så jeg tror da meget vel, at hvis man kun fokuserede på det, man var dårlig til, så og ikke også så på alt det, man var hammer god til. Jeg tror sågar, at min årskarakter 3.G skriftlig dansk endte på et 11-tal, eller sådan noget, så vi er jo nede i petitesser. Nogle gange så er det jo måske, når man er så god til så meget andet, at så er det jo sådan de små ting, der nogle gange er ligegyldigt. Ja. Hvad laver du nu, Lasse? Jeg er på 5. år medicin. Bliver måske læge til næste sommer. Okay. Og synes, det er rigtig spændende. Ja. Dejligt at se dig tilbage på skolen igen. Tak.